Mit navn er Søren Bringdal, og jeg er fundraiser i organisationen Børn, Unge og Sorg. Vi har startet projektet Giv Håb for at sætte fokus på den store gruppe af danske børn og unge, som har mistet eller lever med en alvorlig syg mor, far, bror eller søster. Motoren i Giv Håb udgøres af en lang række danske virksomheder og nogle af landets førende kunstnere. Virksomhederne har forpligtet sig til i 2 år at tage et socialt ansvar for den her gruppe af danske børn og unge, som mister eller lever med alvorligt syge forældre eller søskende. Det gør de ved at finansiere kampagnen og yde støtte, finansiel støtte til vores hus. Kunstnerne har til opgave at skabe en lang række unikke værker. Disse værker skal alle sammen tale over temaet håb og sorg. Værkerne vil blive præsenteret for jer danskere i løbet af 2 år landet rundt. Du kan støtte op om kampagnen ved at gå ind på vores hjemmeside givhåb.nu og erklære dig som støtte ved at afgive din underskrift. Ved at give os din underskrift hjælper du os med at sætte fokus på sagen og bryde tabuet. Men du kan også gå længere endnu ved at donere penge og meget andet. I øvrigt kan du på givhåb.nu følge projektets involverede og alle aktiviteterne over de næste 2 år.